Godmorgen og hjertelig velkommen. Det er en stor ære at få lov at være her. Det er også en fornøjelse at være i stand til at trække nogle bukser på og ikke sidde i sine underbukser i de sidste 2 år. Jeg blev kontaktet af ETX Capital og spurgt, om jeg havde lyst til at holde en tale omkring det, som mange mennesker forbinder mig med at gøre, hvilket er teknisk analyse. Og så siger jeg, at det har jeg i bund og grund ikke lyst til. Jeg har i bund og grund ikke lyst til at stå i 4 timer, 3 timer foran mennesker og tale om teknisk analyse og grafer. Fordi det har jeg gjort så mange gange, at det vil jeg ikke længere. Og så kom der en forhandling i gang, og siger, altså, det tror jeg folk forventer. Men så siger jeg så, hvad nu hvis jeg forbereder noget materiale? Hvad nu hvis jeg forbereder en 3-4 timers materiale i et hæfte, og så får jeg lov at tale en 3-4 timer om, hvad jeg har lyst til at tale om? Så men det var et godt kompromis. Så jeg har skabt et hæfte, som er blevet meget, meget kompetent oversat til dansk af min gode ven Peter Thurman. Jeg kalder det her price action uden bagklogskab. Grunden til, at jeg gør det, er, fordi jeg ved, at når vi sætter os ned foran skærmen mandag morgen, så alle de ting, som I eventuelt kunne have lært en søndag formiddag, det kan være glemt. Enhver af os kan sige, ja, jeg købte herover, og så solgte jeg her. Nej, hvor er jeg dygtig. Eller jeg købte hernede, fordi det er en dobbeltbund, og så solgte jeg deroppe, og så tjente jeg x antal 1000 kroner. Men i det øjeblik, vi bliver konfronteret med en bar ad gangen, hvad vil I gøre nu? Fordi det er jo realiteternes verden. Det her, det er mandag morgen. Og så kan jeg stå her en søndag formiddag ude på Symbion og tale nok så flot om alle de penge, jeg har tabt eller tjent. Og jeg kan tale så nok så meget om, så er der et eller andet bund her, og en top her, og noget Fibonacci her, og noget i ditten datten dutten her. Men 10 minutter senere, det var 10-20 sekunder. Dem er der 3 af på et minut, og dem er der 10 af på en 10-minutters graf. Den stilhed, det betyder, at ens hoved siger, måske skulle du købe. Skal du købe? Måske. På den anden side vil det godt være, at du skulle sælge. Og hvad nu, hvis jeg taber? Hold da kæft, hvad nu, hvis jeg taber? På den anden side, jeg vil heller ikke miste toget. Er der ikke noget værre end at købe løbe ned til stationen og se toget brage ud af stationen, når man ikke er med? Ej mand, jeg skulle have været kort, men måske skal jeg købe nu. Se, det er realiteternes verden. Alt det med grafanalyse, alt det med, så købte jeg her, og man deltager i et eller andet kursus, ved du hvad, det du skal gøre, Krins Jørgen, Peter, Paul, Jesper, eller hvad du nu end hedder, du skal købe hernede, og så skal du sælge deroppe. Ja, det er fint nok, men hvad vil du så gøre, når du så bliver konfronteret med den her? Det sagde han ikke noget om. Og hvad skal jeg nu gøre? Skal jeg så købe mere? Eller skal jeg ud af vagten? Tænker du, det er fint nok, fordi, ved du hvad, det ligner sådan en af de der ting, jeg har læst i en af de der bøger, som er skrevet af en eller anden person, som jo altid har svaret, fordi han har hele historien bagefter. Og det er et eller andet med, den åbner her, så kører den hele vejen herned, og så lukker den her op igen. Det er vist det, der hedder en doji, eller et eller andet, så har det et eller andet fornemt japansk navn, fordi jo mere esoterisk det lyder, jo bedre er det jo. Så tænker jeg, ved du hvad, der skal vist købes ind nu. Jeg skal vist doble op. Ja, det havde jeg sgu ikke lige forestillet mig. Hvad skal jeg nu gøre? Fordi nu er jeg dobblet op, og ikke nok med, at jeg taber på den her position, jeg taber også på den næste position. Men der er en stor væge. Jeg har læst noget om væger. Der er et eller andet sted i en af de bøger, som jeg har læst, der er noget om at være, hvis den lukker halvvejs nede eller halvvejs oppe. Hvad siger Tom Hårgaard? Og det har han ikke lige skrevet noget om. Han siger jo også altid, at man skal følge trenden, men hvad er det for en trend, han taler om? Er det ugetrenden, eller er det dagstrenden, eller er det trenden på de næste 10 minutter? Vi giver den lige 10 minutter mere. Hvem ved, det kan jo være, at jeg er heldig på den her lange position.
Ja, fandme, det var sgu ikke lige det, jeg havde forestillet mig. Jeg er lang, og markedet brager nedad, hvorfor jeg er ikke kort. Men det er for sent at vende om. Jeg kan ikke gå kort nu. Ej, jeg vil være et fjols. Alle de penge, jeg taber, hvis jeg skal til at vende om. Ja, det her er en situation, som nogle af jer har befundet jer i på et eller andet tidspunkt. I behøver ikke at række hånden op. Jeg står bare her som enlig mand og siger, er det sket en gang eller to i mit liv, at jeg har talt mig selv ind i en position, hvor jeg så tænker, nå, men ved du hvad? Det er også okay. Jeg er inde i det for the long run. Det var heldigt. Ja, der har du bare se. Nu skal vi opad igen. Det var det, jeg ventede på. Jeg ventede på sådan en af de der grønne javertusser. Fordi når den er grøn, så er den på vej opad igen. Ingen problem. Det skal nok gå. For jeg da, prøv at se heroppe. Det her, det er også en grøn javertus, og så begyndte den der at stige. Så jeg er da sikker på, at det kan ikke vare længe, før det her marked stiger igen. Nå, okay. Ja, nu er jeg da virkelig ude. Nu er jeg da virkelig ude at skride. Og nu har jeg tabt alt det, jeg tjente i sidste uge, eller i går. Eller det er fredag, og jeg har tabt alt det, jeg tjente mandag, tirsdag, onsdag og torsdag. Ej, jeg vidste, at jeg skulle have gået i parken i fredag i stedet for at sidde og handle. Kan I se, hvad det her egentlig drejer sig om? Kan I høre, hvad det her drejer sig om? Det her, det er pludselig ikke længere et spil om at handle, hvad der sker på grafen. Det her, det er blevet et spil om at handle, hvad der sker inde i hovedet. Det her, det er blevet et spil om, hey, hvordan søren kontrollerer jeg den her 12 cm cyklus, som taler til mig, som konstant prøver at modarbejde mine bedste intentioner, som fuldstændig er ude af i stand til at tage et tab. Det var det, jeg vil holde en tale om. Fordi jeg ved fra min erfaring som mægler i 10 år, og set alle jer, ikke jer fysisk, men repræsentationen af jer mennesker, du og jeg, vi kan mødes over et måltid, eller et glas gulerodsjuice, eller hvad vi nu har lyst til, eller gå en tur, og vi kan snakke hyggeligt sammen, men jeg ved også, at i det øjeblik, hvor vi sætter os ned foran skærmen, du sætter dig ned i dit respektive hjem, jeg sætter mig ned i mit respektive hjem, så ved jeg også, hvad forskellen mellem du og jeg er. Og det er ikke, hvor meget vi ved af fancy-smancy navne om japanske candlesticks-formationer, eller vi har lært en eller anden speciel trendlinje, eller vi har købt en eller anden speciel indikator. Jeg ved, at i det øjeblik, at som de siger på engelsk, at the shit hits the fan, så ved jeg, at sandsynligheden er høj for, at jeg er langt bedre forberedt til at kunne kontrollere de, nu siger jeg millioner af tanker, men det er måske lidt mindre, men alle de tanker, som pludselig ræser rundt i mit hoved, skal vi give den lidt længere, skal vi give den lidt længere. Det er simpelthen et spørgsmål om forskellen mellem at være trænet og utrænet. En ting, som jeg så har brugt de næste 10 år på at blive bedre og bedre og bedre. Se, det vil jeg holde en tale om. Og selvfølgelig hen ad vejen bliver der også tale om, at det er måske en meget god idé, at man køber her eller man sælger her, men i bund og grund er det faktisk en tale om, en lang tale om, hvad der skal til for at blive en trader på et højt niveau. Fordi det vil være løgn at sige, at det hele drejer sig om teknisk analyse. Fordi der er jo ikke en jordisk sjæl i det her lokale, som ikke var i stand til at stave sig igennem en bog om teknisk analyse. Der er ikke en jordisk sjæl i det her lokale, som ikke var i stand til at kunne lære et grafmønster. Og hvis det virkelig var til det, så kan man jo købe software i dag, som fortæller os, altså mælere. Jeg tror, det er en mælerfirma, der hedder eToro eller IG, eller de har sågar et stykke software, der siger, ved du hvad, nu er det en dobbelt top, eller nu er det en dobbelt bund. Fint nok. Men det er sjældent der, at vi får problemer. Der, hvor vi får problemer, det er, når vi tror, der kommer noget til at ske, og det modsatte så kommer til at ske. Og ved du hvad, jeg har lige trykket på knappen en 5-6 gange.
Det tog mig måske 8 sekunder at gøre. Men de 5-6 gange, det repræsenterer næsten en time i trading. Det er en lang stilhed, en time. Man kan nå at tænke mange tanker på en time. Der kan være utrolig mange impulser, som man føler hen over en time. Og nu har jeg siddet med næsen i skærmen i de sidste 20 år. Og derfor vil jeg ikke holde en tale om teknisk analyse, mine damer og herrer. Det vil jeg ikke mere. I hvert fald ikke i dag. Ikke i går. Og derfor skrev jeg den her manual. Pudsigt nok skrev jeg manualen, som den hedder Price Action uden bagklogskab. Hvor jeg bar for bar forklarer, hvad jeg tænker. Fuldstændig ligesom I ser her. Fuldstændig. Hvad tænker jeg nu? Hvad er mine muligheder? Hvad er det så, vi skal bruge de næste 3-4 timer på? Jo, jeg kunne godt tænke mig at tage jer på en rejse. En visuel rejse. Fordi at holde folks opmærksomhed i 3-4 timer, det kræver lidt stimulation af sanserne. Ja? Så jeg tænker, hvad nu hvis vi har en... hvad nu hvis jeg tændte på den her? I stedet for at stå og trykke på den og forvente, at der sker noget. Jeg kunne godt tænke mig at tage jer på en visuel rejse, som kan inspirere jer, og som kan undervise jer, og som er i stand til at kunne give jer noget erfaring. Den erfaring, som jeg har erhvervet mig over de sidste 20 år. Ja, det her har ikke så meget at gøre det med. Det er bare, at jeg i hvert fald i dette øjeblik, hvor denne test blev taget, der var alt okay. Så I må godt komme og give mig et kram, men kun hvis I har en negativ test. Der skal selvfølgelig være nogle pauser hen ad vejen, men jeg vil starte med en biografi. Ikke i sin traditionelle stand, men mere i den forstand, at det ligesom leder os op til, hvor vi er i dag. Det starter med, at i 1969, der skete der et mirakel. Det var i hvert fald, hvad min far og mor de sagde. Og hurtigt, 20 år senere, så var det hasta la vista Danmark. Nu vil jeg prøve noget andet. Og så fik jeg min første universitetsgrad, og så fik jeg min anden universitetsgrad. Og jeg vil ønske, at jeg aldrig nogensinde havde købt de universitetsgrader, for jeg har aldrig nogensinde brugt dem siden. Jeg vidste, at jeg ville have med noget med finansiering at gøre, så jeg tænkte, det var en god idé at få en kandidatgrad i økonomi og finansiering, men jeg har aldrig nogensinde brugt det. Det kan godt være, at det har åbnet nogle døre, det skal jeg ikke kunne udelukke, men materialet, som jeg brugte mange timer på at studere, det er glemt. Aldrig brugt det. Fuldstændig ligesom man var halvt flydende tysk, da man forlod 9. klasse, og siden da, så kan man... Og nogen, der sagde, om der kan være, der er nogen af jer, der har bibeholdt det, men jeg er i hvert fald ikke en af dem. I 1997 var det Hello JP Morgan, og i 1999 var det Goodbye JP Morgan. I øvrigt, mine damer og herrer, det jeg taler om her, det vil jeg sende til jer i en PDF-format lidt senere i aften. Så I må hjertens gerne tage billeder, I må hjertens gerne optage alt det, I vil. Og I må gerne tage noter, men I skal bare vide, at jeg sender det til jer i et PDF-format. Okay? Jeg vil være daytrader, så jeg forlod JP Morgan i 1999. I slutningen af 1999. På det tidspunkt havde bærmarkedet ræset derudad siden 1992. Og jeg tænkte, det her det kunne blive en fantastisk rejse. Og det var det også. Jeg havde tjent 150.000 kroner i aktieoptioner op med JP Morgan Chase, som jeg så indvekslede. Det skulle jeg selvfølgelig købe computerudstyr for. Det havde jeg ikke råd til, for der skulle også betales husleje, og man skal også have noget i maven af og til. Så jeg holdt omkring 15 måneder, og så havde jeg tabt alle mine penge. Råb og stub.
Men heldigvis havde jeg så på det tidspunkt haft et møde med en mægler i London, der hed Financial Spread, hvor jeg over en temmelig våd frokost på en italiensk restaurant havde formået at tale mig ind til et arbejde, hvor jeg havde overbevist dem om, at hvis der var noget, jeg var god til, så var det at tale om de finansielle markeder. Og det kunne jeg i hvert fald godt gøre på fjernsynet, hvis det var det, de havde brug for. Så det blev Hello job nummer 1 i 2001. Hvilket pudsigt nok, så i 2002 betød Hello bear market. Men vi kommer til det om et øjeblik. Fordi i 2002 havde jeg fået sagt nogle ting på fjernsynet, som cheferne for det firma ikke var så specielt tilfredse med. Så jeg blev ikke fyret. Men man kan også godt mærke, når man ikke længere er velkommen. Det er ligesom, når man er i et forhold med en pige, og man tænker, er det mig, eller er det hende? Ja, der er et eller andet, der ikke rigtig virker her. Jeg synes ikke rigtigt, at jeg får den varme skulder mere. Så kan man godt mærke, at det er måske på tid til at finde nye græsgange. I 2007 kom bærmarkedet. Og man siger, at man først har fuldendt sin traderuddannelse i det øjeblik, man har været igennem 3 bullmarkeder og 3 bærmarkeder. Så jeg startede med et bærmarked fra 2000 til 2002, og så var det et bullmarked fra 2002 til 2007. Så var det i hvert fald, finansiel stabilitet, et bærmarked fra 2007 til 2009. Og så var det der et bullmarked fra 2009 op til, måske 2015, måske 2020. Og selvom det var et kortlivet bærmarked, så har det været bærmarked fra februar måned 2020 til april 2020. Nok en af de korteste bærmarkeder i mands minde, men ikke desto mindre en 40% korrektion i visse aktieindekser. Og siden da, Dow Jones bundet ud i omkring 18-19.000 i marts måned sidste år, for derefter at fordoble over de næste 15 måneder. Noget, som jeg, hvis jeg skal være helt ærlig, ikke lige havde set skulle være i kortene. Men det kommer vi også til. Så det var et goodbye bærmarked i 2009, men det var også hello Tom Hugard. Er der nogen af jer, der nogensinde er blevet fyret? Skal jeg vise jer, hvordan man bliver fyret i London? Det er en meget speciel oplevelse. I Danmark, der har man, nu skal jeg ikke sige, hvordan jeg bliver fyret i Danmark. Det eneste, jeg nogensinde er blevet fyret fra i Danmark, det er som opvasker nede på Rumstrikro. Tallerkenerne var åbne, grenen og ikke er grene nok. Men det er også fair nok, at det er trods alt restauratørens job at bestemme, om tallerkenerne er rene nok eller ej. Men i London foregår det på en lidt anden måde. Det foregår sådan her. Du kommer på arbejde. Hej Pia, hej Bo, hej Jørgen, hej Peter. Hvorfor er I så stille? Og hvorfor er der en boks på mit skrivebord og en sort affaldssæk? Og så går der det her lille øjeblik, hvor man tænker, ja, nu ved jeg godt, hvad klokken er slået, og så begynder hjertet at banke hurtigere og hurtigere. Og så kommer chefen og siger, Tom Håger, har du ikke lige et øjeblik? Det er ikke et spørgsmål. det er mere end, du har et øjeblik. Og de næste 20 sekunder, der bankede hjertet hårdt, indtil de fortalte mig, at de ville betale mig 16 måneders løn skattefrit. Så tænkte jeg, at der kan jo ske meget i de næste 16 måneder. Og det var egentlig begyndelsen til enden på min karriere som mægler. Det var nogle lidt mørke år, jeg så gik igennem, indtil jeg ligesom fandt rytmen. Og i 2015, der tog jeg en hård beslutning om, hvad der skulle ske. I 2020 havde jeg min første $1 million dag. Og i dag står jeg foran jer. Men jeg ved også, at jeg kunne tude ørerne fuld af teknisk analyse i de næste 4 timer. Men det vil ikke hjælpe noget særligt. Derfor vil jeg gerne give jer en rejse ind i, hvordan man går fra at handle 5 kroner per point til 10 kroner per point til, når det går aller højest for mig, det største indsats, jeg nogensinde har haft per point,
af 32.000 kroner per point. Jeg har lært en utrolig masse ting i de sidste 20 år. Ting, som er en refleksion af, hvad folk som jer har lavet, som jeg har siddet og observeret. Så det, jeg kommer til at sige nu, det er lige fra hjertet, det er usensureret, og det består af 20 lektioner. Hen ad vejen, jeg har ikke rigtig talt dansk i de sidste par år, ud over en enkelt samtale her der med min bror. Så hvis jeg af og til lige snubler lidt over ordene, eller jeg leder efter et ord, så er det ikke fordi, jeg er krukket som Birgitte Nielsen, som engang på fjernsynet sagde, hvad er det nu? What is it nu, det hedder? Gitte, du har været væk 3 år fra Danmark. Jeg har været væk i 30 år fra Danmark. Så derfor, hvis jeg af og til lige skal have lidt hjælp, så må I gerne råbe op og sige, at det er det hedder. Men ellers så tror jeg, at det er okay. Og kan I stadigvæk se dernede fra, kan I stadigvæk høre dernede fra. Og nu skal I høre, har varmt herinde, det er jeg godt klar over. Derfor er det nok også vigtigt, at vi tager lidt flere pauser i dag, end man normalt ville gøre. Så klokken er lige blevet 10:05. Så jeg vil holde den her pause klokken 10:30. Så kan I lige få lov at strække benene, vi kan få airconditioning ind igen, og så fortsætter. For vi skal nok have et par pauser eller 3 af den dur. Og jeg ved også, at ETX Capital har købt en masse wienerbrød. Skal vi ikke aftale det, for ellers så kan det godt gå hen og blive en lang formiddag. Lektie nummer 1. Skrevet på engelsk. It is not what you don't know that kills you. It is what you know for sure that ain't true. Hvorfor starter jeg med den her lektie? Jo, den rejse, jeg gerne vil tage jer med på, den prøver jeg at gøre kronologisk, sådan som jeg oplevede dem i de 20 forgående år. Og jeg var på 3. dagen af mit nye arbejde som mægler på Financial Spreads, hvor jeg så blev instrueret af chefen, at jeg som den nye tekniske analytiker for firmaet skulle tage med ud til hvert år har London en stor social begivenhed, der hedder The Royal Ascot, hvor mænd de tager deres stiveste pus på, og kvinderne I tager nogle flotte hatte på, der er broderet med jeg ved ikke hvad. Og jeg prøvede at finde et billede af det, og jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle vælge, fordi de var simpelthen så flotte. Så jeg prøvede bare at give jer ligesom et panorama-indblik i, hvad det er, man rent faktisk oplever, når man går på The Royal Ascot. Og jeg sidder der i den her eksklusive bus med 20 af de bedste og højst betalende kunder for det her mæglerselskab, som alle sammen er specielt inviteret for den her begivenhed. Og jeg sætter mig ned, og jeg sidder ved siden af min chef, og foran mig er der nogle kunder. Det er ikke bare sådan en bus, hvor man sidder 2 og 2, men der er bord, og champagnen flyder, og så spørger den første kunde. Du er den nye analytiker. Så siger ja. Det er 3. dagen. Så hvis du tror, jeg var nervøs, før jeg kom herind, så forestil dig mig lige, hvordan jeg var der. Det er 3. dagen, og nu står jeg foran vores bedste kunder. Så siger han, jeg har investeret i en aktie, der hedder Marconi. Hvad synes du om den? Så siger jeg, det ved jeg ikke. Jeg har ikke set grafen. Det er helt okay. Jeg har taget et stykke papir med. Værsgo, her er grafen. Så siger jeg, det ser der ud af helvedes til. Fordi jeg er da dansk. Og vi danskere, vi siger tingene som det er. Gør vi ikke? Hvis det ser ud af helvedes til, hvorfor skulle jeg så begynde at sige, at det ser meget godt ud? Men den lektie havde jeg ikke helt lært i den her kulturbro, der er mellem Danmark og England. Hvor i England, der siger vi, det ser da ikke så skidt ud. Oversat. Så da jeg siger, at det ser sgu ikke særlig godt ud, så får jeg et spark hen over skinnebenet af min chef, som i øvrigt blev en af mine allerbedste venner. Så der var vist noget, jeg havde glemt i ordbogen over kulturel oplevelse i Danmark mod kulturel oplevelse i England. Men det var egentlig utrolig interessant, mine damer og herrer, fordi det var første gang, jeg nogensinde blev eksponeret til det menneskelige koncept, at når vi går ned i Netto eller
Irma en lørdag morgen, og vi ser, at der er halv pris på kylotte. Så ringer vi altså lige til lillefar eller lillemor og siger, nu kan du altså godt gøre plads i fryseren, fordi der er virkelig billig kylotte her. Eller hvor mange af os har ikke i vores barns minde oplevet, at vores far og mor kom hjem med 40 kilo smør, fordi Lurpak altid var på tilbud omkring juletid. Det kan jeg da i hvert fald personligt selv huske. Så den her menneskelige, fuldstændig naturlige oplevelse af, at hvis noget er blevet billigt, så må det være noget, vi skal købe ind og gemme til en senere tid. Det kan vi jo fryse. Men desværre var der så ikke nogen. Der var nogen, der havde glemt at fortælle den her herre, rent faktisk ikke bare den her herre, men mange af de mennesker, der var ombord på den bus, ved du hvad? Blot fordi noget er faldet fra kurs 1200 ned til kurs 400, er ikke ens betydende med, at det er en god idé at købe det. Og den lektie så jeg gentaget på et mikroniveau og et makroniveau i de næste 8-9 år. Hvis markedet bragede afsted, så tænkte folk, jeg vil hellere gå kort her, end jeg vil købe. Der er en psykologisk brist i os mennesker, der gør, at købe noget i dag til kurs 140, som i går var i kurs 120, det appellerer ikke til mine sanser. Der er et eller andet i vores psyke, som gør, at i det øjeblik, jeg bliver konfronteret med noget, der i dag er dyrere, end det var i går, så leder jeg efter noget andet. Fordi jeg vil guderne hellere købe noget til kurs 100, som i går var i kurs 110, fordi så får jeg fornemmelsen af, at jeg gør noget, jeg gør et godt køb. Hvor mange af os har på et eller andet været ude på en dyreskueplads eller på eBay, hvor man tænker, hold kæft, der gjorde jeg sgu da et godt køb her. Men det, der er så perverst ved de finansielle markeder, mine damer og herrer, er, at det jo rent perverstmæssigt giver meget mere mening at købe noget til kurs 140, fordi det i går var i kurs 120. Det er det perverse ved det. Og det er ikke bare noget, du kan sige til dig selv og sige, fremover der vil jeg købe noget, der er dyre. Fordi jeg kan love dig for, at der kommer et svagt øjeblik i din personlighed, hvor du pludselig bliver konfronteret med noget, hvor du tænker, nej, hvor ser det billigt ud. Men det, der så var endnu skæggere ved det her, og det viser også lidt om den tid, som jeg startede i, det var naiviteten. Naiviteten omkring internettet. Fordi det her er, hvad så der senere skete med Marconi. Og det skal jo lige siges, at Marconi på det tidspunkt, mine damer og herrer, var i det gyldne indeks i England. Det indeks, der hedder FTSE 100-indekset. Det vil sige, det var de 100 ypperste aktier. Og på et tidspunkt, da den var i kurs 32, blev jeg inviteret på en fjernsynskanal, der hedder CNBC. Og jeg blev spurgt, hey Tom Hougaard, hvad synes du om den der Marconi-aktie, som er faldet fra kurs 1200 til kurs 32? Tror du, det er et godt tidspunkt at begynde at købe Marconi-aktier? Og jeg tror, jeg fik sagt et eller andet blasfemisk. Noget af lige med, det var fuldstændig som at gribe ikke bare den faldende kniv, men 40 faldende motorsave, som alle sammen var kørt i fuld rotation. Og for mig var der næsten ingen tvivl om, at Marconi ville gå til 0. Og overskrifterne i nogle af de finansielle kolonner dagen efter, det ved jeg, fordi jeg stadigvæk med en vis ære har skåret dem ud. Står fuldstændig ukendt og naiv analytiker mener, at Marconi skal i 0. Ja, nu kan jeg også godt lige selv at give mig selv et lille prik, så jeg ikke bliver alt for inflateret. Men nu kommer den naive del af historien. Det var ikke særlig populært at sige, fordi sådan en mægler i den branche, hvor jeg arbejdede i, vi måtte ikke have en mening. Når vi gik på fjernsynet, så skulle vi egentlig bare tale sådan lidt om, men det kunne jo godt se ud, som om markedet vil stige, men det kunne også gøre, hvad det skulle falde. Har jeg nogensinde i den tid, som I har været i mit liv, hvad enten det på TV2 eller Radio 24/7, siddet på gæret? Aldrig nogensinde.
Du er enten lang, eller du er kort, eller også så er du fuldstændig ligeglad. Men det der med at ikke have en mening om, hvor markedet er på vej hen er, sorry ladies and gentlemen, det appellerer bare ikke til mig. Jeg tror, at markedet er på vej nedad lige her og nu. Og i slutningen om en 3-4 timer vil jeg fortælle dig, hvorfor jeg tror, at markedet er på vej nedad lige her og nu. Og det vil fortsætte nedad lige her og nu. Og der er ingen kære mor. Det er ikke sådan noget med, at det er mere eller mindre. Det er, jeg tror, vi er i begyndelsen af et bæremarked. Men chefen for firmaet, den store chef, du ved der, når man kommer ind, og der virkelig er pæne møbler inde på kontoret. Ikke bare de der IKEA-møbler, men de flotte møbler. Han sagde, det var lidt af en bramfri kommentar, du havde på CNBC, som blev samlet op på nogle af aviserne. Er der nogen muligheder for, at vi kan få slettet de der kommentarer fra internettet? Men den måde, han sagde det der internet, er der nogen måde, vi kan få slettet det der? Og i al min naivitet siger jeg, det ved jeg sørme ikke, om man kan, men jeg kan da godt prøve. Men der gik ikke meget mere end en uge. Så kom jeg gående. Det var en bizarre oplevelse. Og jeg ved godt, men de her 4 timer, det skal ikke blot være om finansiel analyse. Det skal også ligesom være en skæg og underholdende rejse i, hvad jeg har oplevet. For guderne skal vide, at jeg har oplevet nogle ting, som er få beskåret. Så kom jeg gående ned på en frokostpause, og pludselig så kommer der den mest fuldstændig utreret Mercedes-Benz med kalesje, og kalesjerne nede, det ser man altså ikke ofte. Og den mest labre dulle, hun sidder der, og hun siger, hey Tom Hougaard, har du ikke lyst til at komme og arbejde for mig? Det var souschefen for et nyt mæglerfirma. Og det er sjældent, at jeg hoppede ind i en Mercedes-Benz uden tag klokken 1 om eftermiddagen i London til en lækker skov. Flot var hun. Og jeg gik fra at tjene 25.000 pund, og jeg tredoblede min løn i løbet af ingen tid. Og Marconi gik i 0, og jeg fik ret, og jeg blev fyret. Hvad er lektien egentlig her? Lektien for mig er, numrene lyver aldrig. Numrene lyver aldrig, og jeg var med stor glæde, så jeg et klip af en ny serie, som jeg helt sikkert skal engagere mig meget mere med en herre, der hedder Bobby Axelrod, i en serie, der hedder Billions. Og han sidder sammen med en advokat en sen aften på væddeløbsbanen et eller andet sted i USA. Og han taler om, hvordan han startede sin karriere. Og han så, hvordan tusindvis af mennesker, der besøgte væddeløbsbanen, de vædede på, hvilken hest der skulle vinde. Men de var ikke forberedte. Og han sagde, det var tvivlende at se, hvordan de ræsede op for at købe deres bets, for derefter at rive dem i stykker, når deres væddemål var løbet ud i sandet til ingenting. Og han sagde, det skulle ikke være mig. Og jeg begyndte at studere de mennesker, som var succesfulde. Jeg begyndte at gøre, hvad de gjorde. Og jeg fandt ud af, at de vædede sent, og når de vædede, så vædede de hårdt, stort. Og jeg begyndte at holde øje med, ikke hvad der skete med hestene, men hvad tallene sagde. Som man siger, the numbers never lie. For at give jer en idé om, hvad det betyder i kroner og øre med en forberedelse. Det betyder, at du som trader er forberedt på, at når markedet åbner klokken 9 om morgenen i FTSE, i DAX, så ved du, hvad er den normale størrelse af de første 5 minutter? Hvad er den normale størrelse af de næste 5 minutter bare? Hvad kan du forvente i de første 15 minutter? Giver det mening at købe toppen efter de første 15 minutter? Og ved du hvad, det er nemt nok for hvilken som helst person at stå her og bladre løs om det her. Men jeg har 11.000 følgere på en Telegram-kanal, som ser, hvad jeg gør hver eneste dag. Og de kan se, når jeg har gode dage, de kan se, når jeg har dårlige dage. Og det gør jeg bevidst.
Jeg gør det bevidst, for det første, fordi jeg gerne vil hjælpe folk til at tjene penge. Og jeg skal ikke have noget for det. For det andet, fordi jo mere jeg eksponerer mig selv på den gode måde, ikke nede i Ørstedsparken, sådan, men på den gode måde, jo mere disciplineret bliver jeg også i min egen handel. Det vil sige, at selvom jeg har 11.000 mennesker foran mig, som i øvrigt pludselig nok startede med blot en håndfuld mennesker for 3 år siden, det gør mig til en bedre handler. Hvilket bringer mig til et hurtigt punkt nummer 2. Hvis du vil kæmpe i den her kamp, så lad være med at tage en kniv med til en pistolkamp. Og lad være med at sælge dig selv kort. Da jeg var til den lønforhandling, der slog det mig, at det var nemt nok at bede om en lille lønforhøjelse fra 25.000 pund til måske 30.000 pund eller 35.000 pund. Men omvendt havde jeg også været på fjernsynet 100 gange i løbet af det sidste år, så jeg bad ikke om 25.000 pund. Jeg bad om 100.000 pund. Jeg bryder mig ikke særlig meget om Donald Trump, men en ting synes jeg, han er god til, og det er det, jeg kalder selvforherligelse. Om han har noget at holde det i eller ej, det ved jeg ikke. Det kan jeg måske godt have nogle tvivl om. Men en ting, som jeg måtte kæmpe med, da jeg kom til England, det var den arv, som jeg havde som dansker, jeg kalder janteloven. Janteloven forstået på den måde, at du skal ikke tro, du er noget. Bare hold næsen nede og arbejde hårdt. Men pludselig er der folk, der begynder at værdsætte, hvad jeg gerne vil. Og jeg taler ikke om, at man bliver en eller anden narcissist, som synes, at man selv er så fantastisk. Men på den anden side, hvis du ikke værdsætter dig selv, hvem skal så værdsætte dig? Hvis du ikke sætter dig selv i høj værdi, hvem gør så? I dag som 52-årig, jeg blev 52 i sidste uge. I dag går mit liv på at købe oplevelser. Min kæreste, min familie sagde, hvad vil du gerne have i fødselsdagsgave? Det ved jeg sgu ikke, det er sgu også ligegyldigt. Et godt måltid. Jamen, har du lyst til et ur? Nej, det har jeg ikke. Hvad med den der nye Porsche? Vil du have den nye Porsche? Nej, jeg vil ikke have den nye Porsche, fordi jeg har en gang i mit liv haft en af de der lækre sportsvogne. Og ved du hvad, det smadrer skægt den første dag. Men du ved, jeg er også 91. Du ved, at man skal helt herned, og så skal man ind i bilen, ikke? Og så ligesom nærmest så vende sig rundt, og så skal rette, og så sidder man her, og man jo nærmest styrer med knæene. Ved du, det er ikke skægt længere. Derfor foretrækker jeg min 11 år gammel Volkswagen Touareg, hvor der er masser af plads, og jeg føler mig sikkert heroppe, og det er fint nok. Og så kan jeg have nok så mange 100 millioner på kontoen, men jeg er glad nok her. Det, som jeg er glad for, det er oplevelser. Oplevelser så, som at jeg om en uges tid skal til en tur til Manchester og træne med den personlige træner, som trænede Cristiano Ronaldo, da han var i Manchester United. Nu ved jeg godt, at han er kommet tilbage til Manchester United, fordi det er folk, jeg bliver inspireret af. Jeg bliver inspireret af folk som Kobe Bryant, som Michael Jordan. Jeg bliver inspireret af folk, som har en arbejdsetik, som jeg kan leve af, som jeg kan lære af. Det er det, jeg er inspireret af. Og grunden til, at jeg står her i dag, er sgu ikke, fordi jeg nødvendigvis tror, at jeg kan vende jeres verden på hovedet ved hjælp af teknisk analyse, men jeg tænker, hvis de her mennesker, de kan se, hvordan sådan en som mig, der tjener millioner af kroner på at sidde og spekulere foran en skærm hver eneste dag, hvis jeg kan inspirere dem til at begynde at tænke og se tingene og arbejde, som jeg arbejder, det vil jeg gerne investere en weekend på. Det vil jeg gerne sætte mig ind i en Ryanair-fly til at bo i en cabin. Det er helt fint, fordi der kommer et tidspunkt i et liv, hvor tingene, i hvert fald for mit vedkommende, ikke længere betyder så meget, om jeg har et ur på, eller jeg ikke har et ur på, eller hvad bil jeg kører. Det er mere det, hvad kan jeg give videre til andre mennesker? Det er det, jeg har lyst til at stå op til klokken 5 om morgenen med. Det synes jeg er spændende. Jeg synes, det er spændende at høre om din historie. Jeg synes, det er spændende at høre om din historie. Jeg synes, det er spændende at høre om alles historie. Og derfor kan jeg ikke stå her og sige, at jeg har været beskeden. Jeg har virkelig spurgt, hvad jeg føler, jeg er værd. Og så har jeg lagt lidt skat oveni.
Og jeg tog det her løvebillede med, fordi jeg tænker, ved du hvad? Når vi mennesker, vi har et mål, når vi mennesker er drevet af et eller andet, når vi mennesker arbejder os imod noget, så er vi i vores mest smukke. Det er vores mest smukke tilstand. Det er, når vi er i en tilstand, hvor vi er drevet af noget, hvor vi vil noget med livet. Fordi hvordan vi end vender og drejer den her oplevelse, om 100 år, så er der ingen af os, der er tilbage her. Vi er alle sammen væk hen over stepperne. Og det er et faktum. Og hvis det ikke er et faktum, så vil jeg fandme gerne høre fra den person, som stadigvæk er i live om 100 år. Fordi så har I i hvert fald en hemmelighed. Og så er det ikke mig, der skal stå her, så er det jer. Det var lektie nummer 2. Lektie nummer 3 er mere lavpraktisk. Blot fordi det er steget meget, er ikke ens betydende med, at det ikke kan stige meget mere. Og hvis der er én ting, som virkelig har tabt folk penge i de sidste 10 år, ikke i de sidste, men da jeg var mægler, ikke fordi jeg var mæleren, men fordi folk bare er folk, så er det folk, der ikke er i stand til at købe noget, som allerede er steget. Og nu skal jeg give jer et eksempel. Jeg vil gerne give jer 2 eksempler på det. Og der er altså et element af selvransagelse her. Det her, det er historien om guld. Jeg købte guld i kurs 210. Det skal lige siges, mine damer og herrer, jeg købte guld i kurs 210, fordi det var svineheld. Jeg havde tilfældigvis en frokostpartner, som var meget mere vidende omkring de her ting, end jeg var. Og han sagde, hvis der nogensinde var et tidspunkt, hvor det var en god idé at købe guld, så var det i hvert fald i det øjeblik, hvor den engelske regering havde besluttet sig for at sælge alt sit guld. Så siger jeg, kan du ikke lige forklare for det? Jo, fordi regeringer, de har altid en tendens til at gøre det forkerte på det forkerte tidspunkt. Så hvis den engelske Bank of England, de sælger alt deres guld, så tænker jeg, det skulle da et godt tidspunkt at købe det engelske guld. Og det havde han fuldstændig ret i. Så jeg begyndte at købe guld. Og købe noget mere. Og købe noget mere. Men det, der egentlig er skægt ved det her, det er, at når du har været... Jeg var mægler i 9 år. Det, jeg synes, der var så spændende ved det her, som jeg gerne vil fortælle jer, det er, nu kan vi stå her. Jeg kan stå her, I sidder her, og vi tager en pause om 5 minutter. Jeg prøver at inspirere jer. Jeg vender vrangen ud af mig selv på at prøve at inspirere jer. Men vi ved jo også godt, at mandag morgen, der skal der være en eller anden mekanisme, som på en eller anden måde minder dig om, hvad det var, du oplevede for 24 timer siden. Og vi ved også godt, der er ingen af os, som ikke på et eller andet tidspunkt i vores karriere, i vores liv har sagt, mandag morgen, så går jeg på slankekur. Eller første nytårsdag, så er det slut med cigaretter, eller Marsbarer, eller hvad det nu er. Og så kommer den anden via januar, og siger, det kan også være, at vi lige skal vente til om mandagen. Og mandag bliver til onsdag. Der er en tendens i den menneskelige psyke til at begynde at bevæge os ned ad den sti, som er nemmest. Der bliver nødt til at være nogle alarmklokker, nogle advarselssignaler, nogle, hey, husk nu, hvad du lovede dig selv. Husk nu, at du lovede dig selv, at du gerne vil gøre ditten. Det var vigtigt for dig i det øjeblik, da du sagde det. Og nu ved jeg godt, det er 24 timer senere, eller 48 timer senere. Og jeg er ikke på nogen måder immun over for de impulser, der siger, ved du hvad? Derfor er en konstant del af min hverdag, den er faktisk investeret i at minde mig selv om, hvad er det, der er vigtigt? Hvorfor er det vigtigt at købe her, også selvom det allerede er steget? Hvorfor er det vigtigt for mig ikke at spise sukker? Hvorfor er det vigtigt for mig at motionere? Og jeg ved ikke, om I er visuelt orienteret, eller I skal have en lille dagbog, eller hvad det end måtte være. Men hvis man virkelig gerne vil bedrive noget i livet, så har man altså også nogle ting, som man skal overkomme som mennesker. Og en af de ting, som jeg konstant var forundret over, når jeg sad, og I skal lige være opmærksom på, hvordan en normal arbejdsdag fungerer som mægler. Man kommer på arbejde, før solen overhovedet har fået tid til at stå op. Og så sidder man der, og man er klar. Og der er 2 vagtskifter. Det er klokken 7 om morgenen til klokken 5 om eftermiddagen, eller også er det fra klokken 1 til klokken 10. Og når man er sådan en som mig, så er det ofte klokken
7 om morgenen til klokken 10 om aftenen, og så har du øvrigt været på CNN klokken 5 om morgenen. Og det var forundrende at se, hvor lidt folk havde lyst til at købe. Og den historie, jeg lige har fortalt jer med, at vi skal leve dag for dag. Ved du hvad? En dag er lang. Jeg har oplevet guld gå fra kurs 210 til 1958, kurs 1958. Og hen ad vejen var der korrektioner. Men langt de fleste mennesker, som jeg var eksponeret mod som mægler, tror du, de købte guld, eller tror du, de prøvede at shorte guld? Jeg har næsten givet jer svaret, har jeg ikke? Og her er det store billede i guld. Det I ser her, det er blot reflekteret her. Men da jeg så stod hjemme og forberedte mig til den her tale, så tænkte jeg, ved du hvad? Der er en god chance for, at en dansker ikke helt resonerer med historien om guld. Jeg bliver nødt til at tage en anden historie med, som resonerer mere til den danske psyke. Så jeg tog den her med. Kan vi være enige om, at den her aktie er steget, og den er steget meget? Den er steget fra kurs 4.000 til kurs 22.000. Det var trods alt, det var ikke små ting, var? Ej, det var nok kurs 400 til kurs 2.000. Den kan da ikke gå længere, kan den? Men det kunne den. Den pil, I ser her, det er den pil, I ser her. Og det her, det er Genmap. Nu tager vi en pause. Men nu kommer det interessante, synes jeg. Det er jo nemt nok at sige bagefter. Ja, det er. Selvfølgelig er det nemt nok at se bagefter. Det er jo netop derfor, at jeg vil holde en tale om teknisk analyse. Og jeg vil gerne have lov at fortælle jer en kort anekdote, som I så kan tage med ud i pausen. En af de bedste handlere nogensinde er en herre, der hedder Ed Seykota. Han blev beskrevet i en bog, der hedder Market Wizards, skrevet af Jack Schwager. Den her anekdote er ikke med i interviewet om Ed Seykota. Men historien går, at Ed Seykota bliver kontaktet af universitetet i Utah og spurgt, om han har lyst til at holde et semesterkursus over spekulation i råvarer. Og Ed Seykota siger, ja, det vil jeg utrolig gerne. Og en ting skal I vide om Ed Seykota, det er, at da han blev interviewet af Jack Schwager, der bemærkede Jack Schwager, at han havde sjældent mødt et menneske, der havde så dyb indsigt ind i den menneskelige psyke, som Ed Seykota havde. Okay, hvordan oversættes det så i den her anekdote, som jeg vil fortælle jer? Jo, for da Ed Seykota så skulle skrive pensum over de 12 ugers kursus i det semester på University of Utah over spekulation, så kunne man måske godt have forestillet sig, at lektion 1 var spekulation i hvede. Uge 2, spekulation i sojabønner. Uge 3, spekulation i kartofler, hvad ved jeg. Men nej. Uge 1, hvordan du finder en indgang i hvad det er, du har besluttet dig for at købe eller sælge kort. Uge 2, hvor du sætter dit stop loss og det vi kalder money management. Uge 3, uge 4, uge 5, uge 6, uge 7, uge 8, uge 9, uge 10, uge 11, uge 12. Hvad du skal gøre, når du gør det modsatte af, hvad du skulle have gjort. Ed Seykota vidste, at han skulle bruge langt længere tid på at arbejde på den menneskelige psyke, end han skulle bruge på at forklare reglerne omkring spekulation. For det, der gør spekulation så svært som det er, har intet at gøre med, hvad du handler.
Jeg kan handle bitcoin, jeg kan handle krypto, jeg kan handle valuta, for en graf er en graf er en graf. Men der, hvor kæden hopper af for langt de fleste mennesker, det er, når de bliver konfronteret med det, jeg er fanget på det forkerte ben. Og når I ser, om det er Saxo Banks hjemmeside, eller det er eToros hjemmeside, eller ETX's hjemmeside, eller hvad det nu end måtte være, så oppe i masten på hjemmesiden, hvad står der? 80% af alle mennesker taber penge. Tror du, det er fordi, at 80% af alle mennesker er knoldesparkere? Gud ej. De er veluddannede, de er veludrustede, de har penge på kontoen, de har det hele. Men de er bare ikke i stand til at gå af vejen, når de prøver at modarbejde sig selv. Hvis jeg på nogen måde skulle opsummere, hvad jeg gerne ville tale med jer om, så er det at få inspireret jer til at tænke på den rigtige måde. For guderne skal vide, at jeg kan give dig den ene opskrift efter den anden, om hvordan, så kan du købe her, så kan du sælge her. Men ved du hvad? Der er der masser af tekstbøger, du kan. Ved du hvad? Du er nok smart nok til at printe en masse grafer ud, og så kan du på en eller anden måde finde din egen opskrift. Men det gør os ikke til superhandlere. Hvis du gerne vil være en superhandler, så skal vi have skruet lidt herop. Og det skal vi bruge tid på. Så hvad siger I til, at vi nu tager den her pause? Vi giver Henrik tilladelse til at blaste lokalet med noget airconditioning. Og så fortsætter vi om 10 minutter. Okay. Tak. I må klappe bagefter.